Rebellion er aktuelle med udgivelsen Zombie Army Trilogy. Hvis titlen ikke lige siger dig noget, så er jeg sikker på, at du kan ikke genkende det til Sniper Elite-serien. SAT er bygget over samme læst, blot med den forskel, at du her kæmper mod horder af nazi-zombier. Der er, som titlen antyder, tre spil med i alt 15 baner, som hver tager en 20-30 minutter at komme igennem. Banerne er lineære, uden på nogen måde at være kedelige. Min favorit er den smalle, stressende kamp i toget. Historien er ligegyldigere. Er du interesseret, så har Hitler som en sidste krampetrækning, da 2. verdenskrig stort set er tabt, åbnet for portene til helvede. Da spillet er bygget over Sniper Elite, så er det også rifler, der er dit primære våben, sammen med et sekundært og en pistol. Det sjove er granater og miner, som sætter kulør og zombiestykker på store dele af banen. Lad mig være helt ærlig. Det er ikke stor kunst, det er rigtig god underholdning. Animationerne, når du tramper på zombier, rammer ikke helt, og lyden fra zombier lyder tæt på, selvom de er spawnet i den anden ende af banen. Det bliver der så rigeligt kompenseret for i underholdningsværdi og fornemmelsen af at anvende de forskellige våben. Det bliver kun overgået af bullet time, hvor du i slow motion kan se dit skud ramme en zombier, kværne gennem skeletdele og rådden krop. Jeg har sat frekvensen af disse animationer helt i top. Du kan altid trykke på X for at springe en over, hvis du synes, det er for meget. Der er faktisk også rigtig god udfordring, hvis du for eksempel vælger sværhedsgraden Elite. Så skal du både kompensere for projektilets bane, dit hjerteslag og din skydestilling. Har du mere arcade indstillinger, ønsker at skyde i en helt lige bane og lige godt uanset din position, så vælger du den letteste sværhedsgrad. Jeg har spillet PS4-udgaven, og her synes jeg, at udnyttelsen af controllerens højttaler også giver et ekstra løft til stemningen. Har du tre venner at dele oplevelsen med, bliver det bare endnu bedre. Spillet finder automatisk en sværhedsgrad, der passer til antal, og hvis hver tager en af de fire helte, så er der masser af underholdende oplevelser. Horde, hvor du skal overleve så længe som muligt, bidrager til spillets levetid. Har du det som download, så er de små 10 giga givet godt ud, hvis du lige trænger til et uforpligtende skydespil. Det er en spilmotor, der har lidt skarpe kanter og en oplevelse, der er set mange gange før. Til prisen på 320 kr. På tilbud denne uge, så er det stadig alle pengene værd. Jeg bliver aldrig træt af at se rådden kød og bensplinter fyge gennem luften. Leder du efter uforpligtende shooterunderholdning, så er Zombie Army Trilogy noget for dig.